Vi er på vej op til Irma-hønnen, som har været nedtaget, så nu er vi ved at genopsætte den. Det er en rigtig gammel dame, og nu kommer hun til at se rigtig godt ud igen. Hun er blevet ompumpet, så hun kommer til at lyse som nyt igen. Det ligger de samme æg, men de ser lidt mere friske ud nu. Jeg glæder mig rigtig meget til, at der kommer lys på igen. Så tæller vi ned. 3, 2, 1. Jeg er overbevist om, at det betyder rigtig meget for københavnerne, at Irma-hønnen er kommet op og sidde igen.